fået dit svar, og du får ikke andre svar. Okay, jeg er da lov til at svare. Nej, du har ikke. Hvorfor har jeg det? Godt. Er der god tid? Skal vi sige, så jeg svarer det, der passer mig. Jamen, selvfølgelig gør du det. Ja. Men Men jeg kan også svare det samme igen. Jamen, jeg spørger dig bare nu prøver jeg lige. Jeg skal nok lade være og hjælpe dig en anden gang. Det er faktisk mig, der hjælper dig med at tage en taxa, signere min kone og lave aftaler med domkirken. Jeg ved ikke, hvor meget som du fandme kunne have spurgt om i eftermiddags. Line Årsland har ikke haft en chance. Jeg har ikke haft en chance. Jeg skal ind og snakke proces. Pressemeddelelsen. Jeg ved ikke en skid om de ting. Nå, okay. Nej, så kan du da ringe og sige, at du vil vide noget om det, så kan vi skaffe dig at vide. Jamen altså. Jeg troede, vi skulle snakke om fedmeoperationen. Men det har vi da snakket om. Du har da sagt, du er der kommet af med alle dine budskaber. Nu har jeg nogle ekstra spørgsmål, og så bliver du sur på mig, fordi jeg har det. Ja, for du spørger om proces. Jeg spørger om, hvorfor du ikke venter på arbejdsgruppe. Fredag aften. Jeg spørger, hvorfor du ikke venter på arbejdsgruppe. Jeg anede ikke, der var en arbejdsgruppe. Så kan jeg ikke svare på, hvorfor der er nogen, der ikke har ventet på den. Det er der et skide godt svar på. Jamen, jeg aner det jo ikke. Jeg har da snakket med Line. Du bestemmer. Ja, jeg er skum med, at du er kong Salomon. Værsgo. Du har magten. Du kan svine mig til. Og det kan jeg mærke, du vil. Så